Men dagens foredrag handler simpelthen om menneskehedens cyklus og dermed sjælens cyklus, eller den anden vej rundt, om man vil. Nogle af jer har helt sikkert hørt om det her koncept før på vores kurser i Brahma Kumaris. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er sådan helt nye i Brahma Kumaris regi, så vil det nok være rimelig nyt, det I hører i dag. Ja, men som jeg har postuleret i annonceringen af foredraget, så er det her, i hvert fald som jeg ser det, et meget konstruktivt og sådan opløftende syn på, hvad det egentlig er, der foregår i verden på nuværende tidspunkt, og hvor det alt sammen bærer henad. Og man kan sige, hvorfor har det betydning i en spirituel sammenhæng? Vi er en spirituel organisation, vi beskæftiger os med meditation, men sådan noget som fred i sindet, det kan man langt hen ad vejen meditere sig til, men faktisk så er vi også nødt til at have nogle plausible svar på livets store spørgsmål for at kunne opretholde fred i vores sind, og særligt når vi kigger på vores relation til vores omverden, jamen, så er vi nødt til at have en eller anden forståelsesramme for at kunne bevare den der fred indvendigt, som vi oplever i meditationen. Så det vi skal tale om i dag, det er simpelthen en bestemt forståelse af tid og dermed også historie. Min individuelle historie, men i særdeleshed også vores kollektive historie. De to ting hænger uløseligt sammen, fordi vi gennemlever ligesom hver især og kollektivt en bestemt bane over tid. Og det er det, jeg vil præsentere en forståelse for her. Så det helt overordnede spørgsmål er jo, om tiden er lineær, eller om den er cyklisk. Og i vestlig sammenhæng, der er det meget sjældent, det spørgsmål overhovedet bliver stillet. I forhold til kvantefysik og sådan noget, der er man så småt begyndt måske at tage hul på den debat, også i bredere kredse, altså artikler og sådan noget, man falder over i nyhedsmedierne. Men generelt er vi vant til at tænke, at jamen selvfølgelig er tiden lineær. Ikke? Vi er opdraget med en videnskabelig og darwinistisk forståelse af tingene, og at der ligesom er en progressiv evolution af tingene. Vi går fra at være amøber til at være, hvor vi er nu, og der er en forståelse af hele spørgsmålet om Big Bang og så videre, altså at universet ligesom er startet på et tidspunkt, og at det så fortsætter der ud af i en lineær bane, ikke? Og at der måske nok er ting, der gentager sig sådan på et lidt overordnet niveau, men at i det hele taget, så går vi ligesom fremad i tiden, ikke? Det er ikke noget, der ligesom gentager sig cyklisk, så at sige. Men fra østlig filosofi og også fra sådan oldtidsfilosofiske kilder, kender vi den her anden forståelse af tingene, nemlig at tiden er cyklisk. Vores historie er cyklisk. Og endda til en sådan grad, at den gentager sig med bestemte intervaller. Og hvad ligger der så i det, at tiden er cyklisk, vores individuelle og vores kollektive historie er cyklisk? Så det er det, jeg ligesom vil prøve at præsentere en nærmere forståelse for i dag. Og det leder så lidt videre til det her spørgsmål, der står her, hvad driver egentlig historiens gang? Hvad er det egentlig, hvad består historien af? Og sådan lidt groft sagt, så man sige, det består jo af mennesker. Mennesker foretager sig ting, mennesker handler i relation til andre mennesker, i relation til vores omverden, altså materien, naturen, den verden, vi er sat i. Så hvis vi skal ind til benet i det, så er det jo menneskesjælen, der er den centrale aktør, den centrale energi i at drive historien frem. Altså det er jo meget simpelt. Det er der ikke nogen, forhåbentlig ikke nogen sådan oplysning i, fordi selvfølgelig er det det. Det er menneskesjælen, der ligesom driver alting frem. Det er os, der får idéer. Det er os, der handler, ikke?
i samspil med hinanden. Men det, som vi jo så påstår her i Brahma Kumaris, det er, at det overordnede billede af alt, hvad der foregår i historiens gang, det er, at der er 2 faser, sådan lidt groft sagt. Der er storhed, og så er der fald. Det lyder måske lidt trist, men hvis man kigger det efter i sømmene, hvis man kigger på stort set alt, hvad der sådan foregår af strømninger, hvis vi kigger tilbage i tiden, hvis vi kigger på religioner og kulturer og store og små kulturer, subkulturer, strømninger, idéer, nye ting, der vinder frem i menneskets bevidsthed, så er det generelt det her billede, at noget har en storhedstid, og så falder det. Det falder i kvalitet og i kraft, og det uddyber jeg mere på næste side. Og så kan man sige, hele spørgsmålet om, hvad vi vil som mennesker. Altså, typisk når vi beskæftiger os med åndelige spørgsmål, hvis vi mediterer, og når man melder sig til sådan nogle foredrag her, så er det fordi man på en eller anden måde har et ønske om at ændre noget i sit indre, og måske også noget i sin ydre tilværelse. Altså at vi har en generel tilbøjelighed til os, i os som mennesker, nogle mere end andre selvfølgelig, og med forskellige vinkler, men vi har en generel tilbøjelighed til at tænke forbedring. Ikke? Vi vil gerne forbedre os, vi vil gerne være gode mennesker, vi vil gerne udvikle os, og udviklingen, det mål kan så selvfølgelig have forskellige fokus. Ikke? Det kan være forskellige arenaer. For nogen handler det måske om at perfektionere sig karrieremæssigt, for nogen handler det måske om, hvordan man er forældre, og for andre igen kan det måske være noget helt andet, det handler om. Men det ligger dybt i os hele tiden, ligesom at forsøge at forbedre. Og der kan man sige, der oplever vi jo for eksempel sådan en som Svend Brinkmann, der er kommet på banen og ligesom har sagt, stop nu lige en halv med det der, fordi det på en måde er det et udgangspunkt, der hele tiden presser os til at skulle blive bedre, og hvorfor ikke acceptere os selv, som vi er. Acceptere, at vi har gode og dårlige sider, og gode og dårlige dage og sådan noget. Og det er et meget rimeligt synspunkt at fremlægge, fordi man kan sige, hvis vi kontinuerligt ligesom synes, at vi skal være noget andet, end vi er, så er det klart, det er en iboende stress, og det er en kilde til skyldfølelse og lavt selvværd og sådan noget, eller kan være det. Så det er et absolut rimeligt synspunkt, at blandt andet Svend Brinkmann bringer på banen. Men man kunne måske sige, at der er en tredje position, man kan indtage at sige, at vi behøver ikke at, vi skal acceptere os selv, som vi er. Vi skal helt og fuldt og med et åbent hjerte acceptere os selv og andre og verden, som den er, og forstå de mekanismer, der er på spil, når vi ikke altid opfører os helt efter bogen. Har accept, forståelse, kærlighed for det. Men uden at vi behøver at kaste den her stræben mod perfektion over bord. Fordi der er en grund til, at vi har den. Og set fra et åndeligt synspunkt, så har det baggrund i, at vi faktisk i udgangspunktet er perfekte. Vores inderste kerne er ensidigt god. Og det kommer jeg med ind på senere i foredraget. Og det er simpelthen hele tiden en søgen tilbage til det, vi er ude i. Det der indre kald efter forbedring. Så man kan sige, der som der står her, at der kommer der til at gøre en psykologisk forskel, om vi ser det her forbedringsprojekt som noget, der tager udgangspunkt i, at vi egentlig er uforbederlige. Altså at vi er dualistiske væsener, det skal vi lære at leve med, og ja, så kan vi småreparere lidt ved det. Men alternativt, at vi ser det mere som en restauration. Altså det er et spørgsmål ikke om, at jeg skal drives frem
til noget andet end det, jeg er af natur, men jeg skal tilbage til det. At jeg har det i mig, det er ikke noget, jeg på den måde egentlig skal tillægge mig. Det er ikke noget, jeg skal erhverve mig udefra. Det er ikke noget, jeg skal ligesom nyttesløst bestræbe mig på at blive. Det er faktisk det, jeg er, og det handler mere om at afvikle de ting, der står i vejen for det. Altså et eksempel kan være, at jeg i min kerne egentlig er et fredfyldt væsen. Okay, jamen, når det så ikke altid er det, jeg oplever, hvad er det, der står i vejen for det? Det vil typisk være sådan noget som mit ego, blandt andet, der står i vejen. Jamen, så handler den her forbedringsproces om gradvist at afvikle det ego. Som et eksempel. Nogle spørgsmål eller kommentarer, inden jeg går videre? Der kom lige en mere til. Okay, jamen så går jeg videre igen. Det er jo lidt specielt for mig her bare at sidde og stirre ind i en skærm med min egen PowerPoint, så jeg har ikke rigtig nogen fornemmelse af jer, så jeg må have tillid til, at hvis der er noget, der ikke helt fungerer, så må I lige give lyd. Okay. Vi tager det næste slide. Ja, så lidt mere i dybden om den her, det her fald, vi snakker om, altings bevægelse fra storhed til fald. Og bare roligt, det ender godt. Det er jo det, der ligger i, at det er cyklisk. Men nu tager vi sådan lige det, der umiddelbart kunne synes negativt. Altså, på en måde igen, så er det sådan meget simpelt og logisk, når man tænker efter. Det er klart, at tingene går fra at være nye til at være gamle. Ikke? Ting går fra at være ubrugte til at være brugte. Og det gælder selvfølgelig helt åbenlyst vores fysiske ting, vores fysiske omgivelser, naturen osv. Men det gælder også, som jeg nævnte før, idéer, strømninger, ismer. Alt gennemløber ligesom en bane, hvor det starter med at være småt, enkelt, essensfuldt, som der står her, sådan meget ensidigt og kraftfuldt, til at der kommer flere mennesker til, og dermed at det bliver mere komplekst, og dermed forurenet, man kan sige udvandet. Et eksempel, hvis vi skal kigge på vores egen breddegrad, så kan man sige, at kristendommen for eksempel starter med Jesus Kristus og nogle få disciple, ikke? Og noget, der er sådan meget rent i sin essens, der er et klart budskab, det står meget sådan lysende, og der er en profetsjæl og nogle andre sådan kraftfulde, markante sjæle med nogle særlige roller, der ligesom udgør kernen i det, og som altså der er ikke tale om fortolkning, det er ligesom bare i sin rene spæde spire, ikke? Og bliver formidlet af nogle sjæle, der er så markant kraftfulde, at det stadigvæk eksisterer nu 2000 år senere, ikke? Det går fra det til så at vokse så stort efter nogle 100 år, der kommer ligesom flere mennesker ind i den bevægelse, det bliver institutionaliseret, det bliver organiseret, det forgrener sig, også endda ud nogle store grene, ikke? Protestantisme og katolicisme og sådan nogle mindre grene. Der opstår intern konflikt, og det bliver udvandet. Ikke? De mange fortolkninger gør, at det oprindelige budskab bliver forurenet, udvandet, og endda nogle gange brugt negativt. Ikke? Så kort sagt, der går mennesker i ideen. Og det kan vi kigge på stort set alt, at det ligesom gennemløber sådan nogle baner der på mere eller mindre dramatisk vis. Og det der vel at mærke ikke noget galt med, det er sådan tingene er. Det er ikke skidt eller godt, det er bare sådan tingene forløber. Man kan sammenligne det, hvad vi jo ofte også gør med sjælen. Vi samler det med et batteri og sige, jamen,
et batteri, det er jo fuldt opladet, når man starter med at bruge det, men så bliver det jo brugt, og det er der jo ikke nogen, der skælder ud over og synes, at det er også for dårligt, at det bliver opbrugt batteriet. Nej, det er ligesom i sagens natur. Ting bliver brugt, når man bruger dem. Og det samme gælder altså vores menneskelige energi, den her livsenergi, kraft i sjælen, at når vi lever, så bliver vi brugt, og dermed bliver vi over tid forurenet. Det er måske et lidt ubehageligt ord at bruge om det, men forurenet i den forstand, at der kommer andre drifter i os end de her oprindelige kernedrifter i os, som I helt sikkert er blevet præsenteret for, hvis I har deltaget i de andre foredrag, kunne jeg forestille mig. Altså vores kerne er ensidigt positiv. Den er vi er fredfyldte som sjæle, vi er kærlige, vi vil hinanden det godt, og vi har kraft og selvrespekt. Det er sådan set egentlig vores udgangspunkt. Og det er det, man kan sige her, hvor der står fra guddommeligt til menneskeligt, ikke? At guddommeligt, det er jo noget, der er ensidigt godt og positivt. Menneskeligt er, når det er dualistisk, ikke? At ja, selvfølgelig har vi også andre ting i os, ikke? Vi kan være, vi udvikler et ego, vi udvikler andre forsvarsmekanismer ud af en mangeltilstand, dybest set. Og det gør vi jo kollektivt, ikke? Der findes ikke et menneske på den her planet, som ikke har et ego. Så kan det tage forskellige former, og det kan være mere eller mindre katastrofalt, men vi har det alle sammen til en eller anden grad. Det samme med vrede, for eksempel. Der kan selvfølgelig findes nogle mennesker, hvor det sådan fylder rigtig meget og ruinerer deres relationer. Men for de fleste af os fylder det måske bare lidt, men tilpas meget til, at det faktisk er med til at lige præcis at forurene nogle gange vores relationer, herunder også vores egen selvfølelse. Men igen, det er som det skal være. Det kunne ikke være anderledes. Det er sådan, det bliver over tid. Sjælen falder ganske enkelt, fordi den bliver slidt, bliver opbruger sin livsenergi og fortaber sig i forhold til udgangspunktet. Hvis vi kigger på det på sådan en samfundsmæssig plan, så kan man sige, at den samfundsmæssige struktur går fra at være guddommelig. Når alle sjæle er ensidigt gode, så kan man sige, så har vi sådan en slags paradisisk tilstand i samfundet. Men når sjælen har opbrugt tilpas meget af sit batteri, så når det et kritisk punkt, hvor vi bliver til mennesker, dybest set, ikke? Som vi kender os i dag. Og der kan man sige, der er det traditionelle samfund og det moderne samfund, sådan de to overordnede samfundsformer, og stort set alle samfund gennemlever. Hvor man kan sige, det der kendetegner den der progression fra traditionelt til moderne, er en kontinuerligt stigende valgfrihed og mangfoldighed og fleksibilitet. Altså traditionelt samfund, men det mener vi jo et, hvor kønsroller og klasseforhold og alt muligt andet er meget mere, jeg vil ikke engang sige stift, det er ligesom bare meget mere givet på forhånd, ikke? Livet er ligesom som det er. Hvis du bliver født af en skomherre, så bliver du skomherre, og hvis du er kvinde, så bliver du gift med en mand og får børn og den slags. Så meget traditionelle sådan, roller, fastlagte roller i samfundet, det er ikke særlig fleksibelt. Der kan man sige, at det moderne samfund er kendetegnet ved ekstrem fleksibilitet efterhånden. Man kan nærmest selv vælge sit køn. Men med den frihed følger altså også, at det faktisk er for meget for os. Ikke? Det er for meget at skulle vælge alt. Det har en pris. Det har også en pris ikke at have den frihed. Det er klart, det giver sig selv. Det er også derfor, vi over tid konsekvent bevæger os væk fra det. Der er simpelthen ikke, vi kan ikke i længden leve i de der kasser. Problemet med friheden er bare, at vi bliver mere
forvirrede og rodløse og restløse. Og det er selvfølgelig, nu taler jeg sådan overordnet set, fordi selvfølgelig kan der er jo forskellige grader af, hvor forvirrede og restløse vi bliver, men generelt kan man sige, at mange af vores moderne problematikker, psykiatriske og psykologiske problemstillinger, er i hvert fald til dels fodret af, at der ligesom er frit valg på alle hylder, ikke? Og vores identitet skal vi selv ligesom opfinde, og alt er ligesom i spil, ikke? Så der er slet ikke nogen ro i det fra start af. Det er i hvert fald noget, der i høj grad fodrer kan man sige, stressrelaterede lidelser, ikke? At vi ligesom hele tiden er i spil, så at sige, ikke? Bum. Bladrer videre til det næste. Igen, bare kom på banen, hvis I vil. Ja, men nu kommer så de gode nyheder i grøn ramme. Det er storhedsfald, men når vi taler en cyklisk bevægelse, så er det jo altså også retur til storhed. Det er ikke bare, okay, det hele forfalder, og det hele er så skrækkeligt, vi er alle sammen så rodløse. Nej, der er en retur. Og den retur går meget, meget hurtigere end faldet. Igen, vi kan sammenligne det med et batteri. Et batteri tager meget, meget længere tid om at blive brugt op og afladet, end det bliver om at blive opladet, ikke? Så returen handler om sjælens retur til sig selv. Fordi det netop er menneskesjælen, eller den energi, der er i menneskesjælen, der driver værket frem, jamen, så er det også det, der er det essentielle i forhold til at restaurere sjælen først og fremmest, men dermed også vores samfund. Og det vi ser lige nu, hvis vi kigger omkring os i verden og synes, at det hele er lidt vildt, og den her stigende polarisering, vi måske bemærker omkring os, og ting, der måske foregår uden for vores gadedør, som vi tænkte bare for 10 år siden, ville det ikke være foregået, og vi bliver sådan lidt forbavset over den udvikling. At det er altså fordi, at man kan sige, vi har nået bunden af, hvad vores batterier kan. Ja, det er bare det samme. Hallo? Ja? Gider du gentage? Hvem derinde sagde noget, at du sidder lige og gentage det, fordi jeg hørte det ikke? Nå. Nå, jeg går videre. I kan også, hvis I vil, skrive beskeder til mig, spørgsmål om jeg kan se dem. Nå, jeg fortsætter her. Ja, så man kan sige, implikationerne af den her opfattelse, det er jo, at jamen, alt er sådan at sige, som det skal være, og som det må være på nuværende tidspunkt. Det kan godt være, at der er noget sådan, der isoleret set er negativt af det, der foregår i mig eller omkring mig. Men set fra et holistisk perspektiv, så er tingene, som de skal være. Jeg er, som jeg skal være, andre er, som de skal være, og verden er, som den skal være på nuværende tidspunkt. Og det er altså den her dobbelte bevidsthed, som er god at have simpelthen. Altså at jeg på den ene side favner alt med komplet accept og forståelse. Altså jeg forstår, at tingene er præcis, som de skal være på nuværende tidspunkt. Men det betyder ikke, at jeg kaster drivkraften mod forandring over bord. Altså det er ikke sådan
passivitet læne mig tilbage og sige, det kan være lige meget, det er også fint nok. Nej, sådan er det ikke. På den ene side er det fint nok, ja, på den anden side, så skal vi også ligesom videre fra det punkt, vi er på nu. For man kan sige, hvis det her fortsætter, så er det jo ikke til at sige, hvor det ender henne, men ikke godt i hvert fald, vil jeg sige. Det kan man jo, altså vi kan tage en enkelt arena og kigge på vores naturforhold, vores klima og sige, jamen, vi er nødt til at gøre et eller andet. Vi kan ikke bare sige, skidt pyt, vær med det. Så bliver det i hvert fald meget problematisk for os. Men en anden implikation af den her opfattelse, det er jo også, at jeg ligesom vælger ikke bare mine kampe, men fronten for mine kampe med omhu. Altså, hvor er det, jeg lægger det her forandringsønske, den drivkraft, den der indignation, eller hvad kan man sige, det der ønske om forandring, hvor kaster jeg det ind henne? Ud fra den her opfattelse, så vil det være uhensigtsmæssigt, at jeg bruger meget energi på måske at demonstrere og vil have andre til at forandre nogle ting, eller det er måske forkert sagt, det kan man jo godt, men i hvert fald ikke sådan bruge for meget energi på at ville have andre og verden til at forandre sig og kaste mig ind i alle mulige diskussioner og debatter og måske bare øge den her polarisering, men at jeg investerer min kampgejst i mit eget indre, simpelthen. Jeg investerer det i at forandre det, der skal forandres i mig. Fordi hvis vi bare er et tilstrækkeligt antal sjæle, der gør det, så kommer det til et positivt tipping point, hvor tingene ligesom begynder at kunne ses i vores samfund omkring os. Og det betyder ikke, at altså alle kommer jo ikke til at hvad kan man sige, forandre sig spirituelt, eller lave den her sjælelige restauration, som jeg kommer lidt mere ind på. Men bare der er nok, der gør det, så vinder det kampen, så at sige. Ja. Og igen også en anden implikation af den her cykliske opfattelse, det er netop, det er som det skal være. Faldet er ligesom storhedens pris. Det ene kan ikke være uden det andet. Det hele er perfekt. Så selvom vi måske kan synes, der er nogle ting, der er lidt at lave, så er det konstruktivt at netop omfatte det med den her accept af det simpelthen. Men så kommer vi så til vejen frem eller tilbage, om man vil, den her åndelige restauration, som der egentlig er brug for. Man kan se det som en batteriopladning. Sjælens batteri skal oplades individuelt og kollektivt. En anden måde at se det på er, at vi har brug for en spiritualisering. Altså at dreje vores fokus noget væk fra bestræbelser i den ydre verden, og lad mit liv være centreret omkring den her åndelige opladning, og så følger de andre ting ligesom efter. Altså det er ikke fordi, jeg skal negligere min fysiske tilværelse overhovedet, men det er spørgsmål om, hvad der ligesom kommer først. En anden måde at se det på, er, at vi faktisk bliver guddommeliggjorte. Altså når vi taler netop om, at menneskelighed er, når vi er dualistiske væsener. Det er det, de fleste vil sige, men det er sådan, vi er. Her påstår vi, ja, det er vi godt nok en del af tiden, men en del af tiden er vi guddommelige som væsener. I udgangspunktet var vi guddommelige, og fordi det er en cyklisk bevægelse, så vender vi tilbage til den guddommelige tilstand, og det vil sige en ensidig tilstand. En tilstand, hvor det eneste, der fylder indvendigt, er fred, kærlighed, lyksalighed, kraft. Der er ikke noget ligesom til at skygge for det eller obstruere det. Og grunden til, at vi synes, vi kan tillade os at påstå det,
er fordi det er det, vi erfarer gennem meditation. Det er en konkret erfaring, at det der lys ligesom stråler kraftigere og kraftigere, jo mere man mediterer. Og det betyder bestemt ikke, at det er en uges proces, og så er det problem løst. Og der kan være ting, som Viggo også var inde på i sidste søndag, ikke? At det kan tage meget lang tid at få visse ting ligesom til at visne helt væk indvendigt, altså negative drifter i mig selv, eller set positivt, det kan tage lang tid ligesom at akkumulere al den kraft, jeg faktisk har brug for som sjæl, men det kan lade sig gøre, og vi mærker det ske gradvist. Altså nu har jeg mediteret siden 2005, ikke uafbrudt, men dagligt. Og hvis jeg ikke kunne se et fremskridt, så er det klart, så havde jeg da forladt det her sted for 100 år siden, ikke? Fordi sådan en hypotetisk idé om et paradis ude i fremtiden, det kan jo ikke bruge til noget. Jeg skal kunne se det fremskridt her nu. Jeg skal kunne mærke på daglig basis, at meditation gør mig godt, at meditation gør mig mere fredfyldt og kærlig og glad osv. Og det kan jeg høre på andre, at de oplever det samme. Det gør I også, ved jeg, fra nogle af jer. Og så kan der være op- og nedture, og der kan være perioder, og endda lange perioder, hvor meditationen måske ikke virker så godt for en, og det er sådan, det er. Men processen er i gang. Den her også sjælens store vask, som der står, og det ligger også i det, skidtet er nødt til at komme op til overfladen. Der er ikke nogen vej udenom. Så en side af det at meditere, som måske ikke så ofte bliver omtalt, den mindre hyggelige side af at have en meditationspraksis, men en nødvendig side er jo, at fortrængt, fornægtet, glemt materiale i vores bevidsthed er umuligt at fortrænge i længden, når vi mediterer. Fordi som minimum, så sker der det, når vi sætter os ned i stilhed for at vende blikket indad i meditationen, så kan det komme op der, ikke? Så der er ingen steder at flygte hen, når vi har en daglig meditationspraksis. Man må tage det sure med det søde i den sammenhæng, og vide, at det er for det gode, ikke? Ja, så står der det her med, jeg skal lige holde lidt øje med tiden her, afvikling af kompleksitet, altså at det er også en del af vejen frem, at jeg forenkler mig selv og min egen lille verden, og dermed bliver vores store verden også forenklet i en positiv forstand. Og de strømninger ser vi jo også, altså det er helt klart en længsel, der ligger i rigtig, rigtig mange af os, og som så kommer til udtryk på i første omgang et relativt sådan materielt plan, for eksempel ved, at vi rydder op i vores ting, eller vi går ned i tid på arbejdet, eller flytter ud i skoven, dem der tager det dertil. Hele det her sådan minihusbevægelse, alle sådan nogle ting, der er jo ting, der indikerer vores længsel mod en enklere tilværelse, ikke? En renere tilværelse. Og det er jo super godt. De der små ting skal der også, eller ikke små ting, man kan sige, konkrete fysiske ting kan bestemt være en del af det, men i sidste instans er det faktisk min personlighed også, jeg er nødt til at forenkle. Og der er det altså i særdeleshed egoet, vi er nødt til at afmontere, ganske enkelt. Ikke fortrænge det, ikke gøre nar af det, eller noget som helst i den stil, men afmontere det. Det snakker vi faktisk mere om næste søndag, hvis I har lyst til at være med der, om hvordan er det, jeg håndterer, når vi taler om egoet her, så er det altså en negativ forstand. Så en positiv selvfølelse er jo helt på sin plads, men egoet forstået som faktisk en negativ selvfølelse, som får mig til at obstruere mig selv og mine relationer til andre.
Og så står det her med neddrosle begær, der ligesom er centreret i det fysiske. Altså, ja, det er man selvfølgelig nødt til at angribe på det plan, man nu individuelt føler sig inspireret til. Men bundlinjen i det er, at jeg ligesom, man kan sige, positivt formuleret, gradvist centrerer mig mere i, hvad der egentlig er min åndelige behov. Altså jeg kigger efter, hvad er det egentlig, jeg har brug for her. Og så går jeg til en mere direkte kilde af det. Så helt konkret kan man sige, okay, lad os nu sige, nu skinner solen, og butikkerne er åbne igen, så jeg får lyst til at gå ud og shoppe. Men erkender, at jeg ikke mangler noget. Ikke? Så hvorfor det? Hvad er det, jeg egentlig har lyst til? Hvad er det for en drift i sjælen dybest set, der kommer til udtryk i den der shoppetrang? Og det kan selvfølgelig være forskellige ting, men jeg vil sige helt konkret, så kunne det for mit vedkommende være, at det egentlig er sådan en lyst til fornyelse og glæde, jeg går efter. Det kan være, at jeg husker, at jeg plejer at blive glad, når jeg får en ny ting, for eksempel. Ikke? Og der er den her følelse af fornyelse. Jamen, den følelse af fornyelse og glæde, den kan jeg få gratis og meget mere direkte ved at sætte mig ned og meditere. Ganske enkelt. At jeg henter det på et åndeligt plan, i stedet for at prøve at skrabe det til mig i det fysiske. Ja. Og så det sidste, der står her med at tage et hint fra situationen. Altså, der kan man sige, nu den nuværende situation med nedlukning på grund af covid-19, er jo selvfølgelig en usædvanlig grel situation for os. Den er mere dramatisk, end hvad vi er vant til. Så på mange måder, så er det svært ikke at tage et hint fra det. Ikke? Situationen inviterer os til at udvikle eller erkende forskellige ting. Og det er forskelligt for os, hvad det er. Altså, nogle mennesker, der måske normalt er meget aktive ude i det pulserende liv, så at sige, og meget socialt aktive og sådan noget, har måske i virkeligheden fundet ro i den her situation, har oplevet, at det var egentlig okay, i hvert fald til en vis grad, at få lidt mere ro på og ikke skue så meget ud i verden. For andre af os har det måske været lidt det modsatte, hvis vi normalt er tilbøjelige til at isolere os. Måske lidt for meget, at vi måske af den her situation trods alt har fået nok og har lært at sætte større pris på andre menneskers selskab i virkeligheden. Så det vil være lidt forskelligt, hvad for et hint vi ligesom tager fra situationen. Men selv når vi oplever andre, generelt når vi oplever, hvad der umiddelbart kunne synes at være modgang eller besværligheder i vores liv, i vores vilkår, så kig efter, hvad er hintet til mig her? Hvad er det, jeg kan lære af det her? Hvad er det faktisk vil gøre mig godt at få ud af den her situation? Ja. Og så den sidste slide her. Raja Yoga meditation, som i hvert fald en del af jer kender i forvejen, som er det, vi praktiserer her, og som vi siger, jamen det er det, der er middel til den restauration her af sjælens oprindelige guddommelige tilstand. Raja Yoga meditation er jo dels en tilbagevenden til forståelsen af mig selv som en sjæl, men det er også en revision og en revitalisering af mit forhold til Gud, den højeste sjæl, hvad I nu foretrækker at kalde det. Og revisionen af den relation kommer nok forud for noget som helst andet, fordi nogle af jer vil allerede der, hvor I ser ordet Gud, ikke, så vil I bakke 5 meter baglæns, fordi I er vokset op med mange forskellige bud på, hvad det er for et væsen, og vi har fået indlejret nogle man kan sige ambivalente holdninger til det væsen i virkeligheden. Og det handler om mange forskellige ting, men herunder også, hvad vi har fået fortalt, at det væsen er for en størrelse.
Og hvis vi vil kunne bruge Gud til noget i praksis, i vores meditationspraksis, så er vi nødt til at fjerne de der mentale og følelsesmæssige forhindringer, der kan være i form af, at vi, ja, sådan lidt groft sagt, føler, at Gud er mopset på os, eller vi er mopset på Gud, eller på religionerne i hvert fald. Og der kan man sige, at meditation, det har heller ikke noget med religion at gøre. Vi vil sige, at dybest set så er religionerne, som vi kender dem, deres tid er forbi. De har nået deres, ligesom groft sagt, enden af deres løbebane. Tiden er til, at vi hver især har en aktiv, faktisk oplevelse af det guddommelige. Vi kan ikke bruge tilbedelse til noget længere. Det er måske lidt groft sagt. Religionerne, kan man sige, har stadigvæk deres egen plads på nogle måder, men de kan ikke hjælpe os i sidste instans til det stykke arbejde, der skal gøres nu. Det er vi nødt til hver især selv at gøre, ganske enkelt. Der er ikke nogen præst, der kan fikse det for mig. Så det er virkelig en åndelig også tilbagevenden til essensen. Og så står det her med at stå stormen igennem. Altså det er sådan lidt i forhold til, ja, hvis vi synes, at verden er lidt speciel at være i for tiden, at vi er måske bekymrede eller urolige. Det kan være for den generelle udvikling, det kan være for vores egne individuelle livsvilkår, det kan være for vores nærmeste, vi er urolige for. Men at have den her bevidsthed, jamen det er altid mørkest lige før daggry. Ikke? Så det er det, der foregår lige nu. Det kommer til at være lidt vildt. Det er lidt vildt, det kommer til at være lidt vildt. Når corona er slut, så kommer der noget andet. Vi vil se effekten af den måde, vi har behandlet naturen på. Der er ikke nogen vej uden om det. Men til gengæld er vi i samme båd. Vi er som menneskehed sammen om det her, og det tænker jeg faktisk personligt er en meget stor følelsesmæssig komfort at vide, at vi er sammen om det her. Vi er sammen om det, vi kommer til at stå det igennem sammen. Men så står det her med at gå i frø, ikke? Når vi taler om ligesom en tilbagevenden til essensen. Og det vil sige helt konkret i Raja Yoga meditation, at vi tænker på os selv, som der også står her, som det simpleste i verden, nemlig et punkt. Jeg skræller alle de her ydre, kulturelle, kønsmæssige, rollemæssige lag af. Jeg glemmer alle de der ting, jeg normalt identificerer mig med, og tænker, at jeg er et punkt af lys, levende lys, aktivt, bevidst lys, inde bag ved panden. Og så tænker jeg jo også på Gud som værende det, men med en anden kapacitet. Og det kan vi prøve af lige om lidt i en guided meditation. Men det er egentlig det, der skal til. Det er, at vi gør det morgen, middag og aften, som der står her. Altså, at vi vender tilbage til den her meget intense, essentielle oplevelse af os selv som sjæl og Gud som frøet til menneskeheden, så at sige. Og nu tror jeg lige, jeg stopper den her PowerPoint, så jeg kan få lidt kontakt med jer igen. Hvis jeg kan finde ud af det. Det kan jeg. Bingo. Ja, det var PowerPointen. Så vidt, så godt. Er der nogen af jer, der har nogle spørgsmål eller kommentarer eller noget, I vil sige? I behøver jo ikke at slå kameraet til, men I er selvfølgelig nødt til at slå mikrofonen til.
Der var Katja i hvert fald. Hej Katja. Hej, det er drøn godt. Altså, jeg tænker når du spørger om spørgsmål, så tænker jeg det der lille ord, der hedder tålmodighed. Altså, når alt er godt lige nu og her, men vi skal jo også handle på det. Den der balance. Hvordan, hvordan finder vi den i vores indre kerne? Ja. Har du selv bud på et svar? Vi skal nok ikke tænke os til den, vi skal nok føle den eller sanse den. Ja. Men alt er jo en balance. Alt er jo for meget og for lidt, og så med at finde det der. Ja. Altså, for at jeg forstår dit spørgsmål rigtigt, det var lidt det, jeg var inde på i starten, ikke? Altså, at accept er den ene del af det, men drivkraft er den anden del. Men jeg vil jo sige på en måde, at rutiner og disciplin på en måde er svaret på det, fordi hvis jeg har en drivkraft om at kaste mig ind i den her bølge af at skabe den forandring i mig selv og så i samfundet, så handler det om, at jeg sætter en meditationspraksis i søen og holder fast ved den. Og så venter jeg tålmodigt på, at effekten af det sparker ind, ikke? Så på en måde så er succeskriteriet bare, at jeg gør det. Ja. Mm. Og vi har åbent i aften i øvrigt til aftenmeditation, hvis du skulle have lyst. Ja, Lisa, havde du lyst til at sige noget? Ja, jeg vil godt sige også, jamen, altså, jeg sidder også og roder med den der balance, ikke? Altså, hvordan finder du balancen mellem din egen ro og så verdens skæve gang, eller alt det, der kan være ens omgivelser, som går ind på. Det synes jeg er meget svært, ikke? Hvis du også er et aktivt deltagende menneske i dine omgivelser, ikke? Jo, og det kan jeg rigtig godt følge dig i det der. Jeg må indrømme på det seneste, for mit eget vedkommende, der er jeg begyndt at mere og mere tænke, at min rolle ikke er at være så aktiv. Og, altså, der er jo nogen, der er politisk aktive, for eksempel. Ikke? Der er nogen, der er aktive i forhold til at prøve at gøre folk mere veganske og sådan noget. Men jeg tænker, at vi har forskellige roller, og fordi jeg nu er interesseret i meditation og det spirituelle, så er det tydeligvis min rolle. Og så behøver jeg ikke at tænke, at jeg også burde være politisk aktiv, eller hvad det nu kunne være, ikke? Men jeg bidrager med det, jeg nu er designet til. Og faktisk lidt det her med at vælge mine fronter, ikke? Altså, det ville være dumt for mig at bruge min energi på noget andet, som nogle andre kan tage sig af, fordi der er ikke så mange, der kommer til at gøre den her bestræbelse. Så det er fint, at jeg bruger min energi på det. Og så ikke lade os presse måske. Det kan jo også være nogle forventninger. Det kan være fra os selv. Det kan også være, måske vi føler et omgivelse, der måske vil se ned på, hvis ikke vi deltager i det og det. Men det må vi så, den må vi æde, den kamel. Ja. Okay. Men jeg vil godt spørge et sidste spørgsmål. Er meditation så den eneste vej til at opnå den der balance? Eller er det bare den bedste, eller er der flere? Ja. Har du en oplevelse af nogle andre ting, der... Nej, jeg kan ikke komme på det i øjeblikket, men altså, det kunne være, at du kendte noget til mig. Jeg vil sige, at meditation kan ikke stå alene. Igen, nu prøver jeg at lokke jer lidt, kan I høre. Jeg holder lidt den anden side af det holder vi foredrag om næste søndag. Ja, okay. Fordi der er jo en kognitiv adfærdsmæssig del af det, klart. Men jeg vil påstå faktisk, ikke bare meditation, men at den her meditationsform, hvor vi sætter sjælen i batteriopladeren, så at sige, at det er i sidste instans den eneste løsning. Det kan ikke stå alene, men de andre ting kan slet ikke stå alene. Altså hvis jeg skulle vælge, at jeg kun måtte gøre én ting, så ville det være det, jeg ville gøre, ikke? Også fordi der er ligesom nogle ting, der kommer naturligt af det. Ja. Ja. Ja, men tak skal du have. Ja. Okay, jamen, så er
alene med mit eget ansigt her igen. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen ude i virkeligheden på et eller andet tidspunkt. Så tror jeg sådan set bare, at vi vil slutte af med at meditere. Og om et par dage, så kommer det her op på YouTube, hvis I skulle have lyst til at gense de meget, meget fine, farverige powerpoints der. Det må vist være det. Og jeg sidder jo her i vores meditationslokale i Aarhus. Fordi jeg der bor i nærheden, så har vi altså åbent til aftenmeditation helt på vanlig vis. Der kommer ikke så mange, så at vi overskrider nogen forbud. Og vi har 6 liter ren håndsprit uden for tønder. Så I kommer bare. Og så vil jeg tror jeg sætter en meditationskommentar på. Jeg tror det giver vist rent teknisk det bedste resultat. Og så kan I jo bruge det her, jeg flytter mod af jeres synsfelt, så kan I bruge det her billede som visuelt fokus. Dorte, jeg vil bare sige tusind tak for et skønt foredrag. Fantastisk. Tak. Jamen, tak for dit selskab, Maja. Det er jo dejligt at se dig. I lige måde. Skønt at se dit glade ansigt. Tak. Rejsen opad. Jeg sidder stille og afslappet. Jeg begynder min meditation med at slappe af i kroppen. Jeg slapper af i benene, i armene. Jeg slapper af i maven, i nakken, i ansigtet, i musklerne i panden og omkring munden. Jeg mærker efter, at hele kroppen er afslappet. Og så bliver jeg opmærksom på min vejrtrækning. Og jeg får i nakken, i ansigtet, i musklerne i panden og omkring munden. Jeg mærker efter, at hele kroppen er afslappet. Og så bliver jeg opmærksom på min vejrtrækning. Og jeg forestiller mig, at ved indåndingen indånder jeg fred og stilhed. Og ved udåndingen giver jeg slip på stress og spænding. Det gør jeg nu et par gange. Så er det tid til at slappe af i tankerne. Og det gør jeg nemt ved at blive opmærksom på nuet, på dette øjeblik.
Hvad er det, jeg ser omkring mig lige nu? Hvad er det, øjnene fortæller mig om dette øjeblik? Hvad er det, jeg hører? Hvad fortæller lyden af mig om dette øjeblik? Er min krop stadigvæk afslappet? Hvad er det, øjnene fortæller mig om dette øjeblik? Hvad er det, jeg hører? Hvad fortæller lyden af mig om dette øjeblik? Er min krop stadigvæk afslappet? Så er jeg parat til at rejse indad med mine tanker. Jeg samler tankerne i tankens center. Punktet ved panden, sjælen. Når jeg nu kigger ud gennem øjnene, føler jeg, at det er jeg, sjælen, bevidstheden, som ser ud gennem øjnene. Det er jeg, sjælen, bevidstheden, det hører gennem ørerne. Jeg er så meget mere end min krop, end det fysiske. Jeg er tankerne, følelserne. Jeg går nu dybere og dybere ind i mine tanker. Og jeg lader min opmærksomhed dvæle ved tanken. Jeg er en sjæl. En sjæl af lys. Disse tanker leder mig til et sted dybt inde i mig, hvor alting er fuldkomment stille og roligt. Jeg ser mit sind som stille vand, som jeg kan spejle mig i. Her begynder jeg at mærke, hvilken fredfyldt og rolig person jeg i virkeligheden er, og at jeg er en sjæl fuld af fred og styrke. Jeg siger det til mig selv nogle gange. Jeg er en sjæl fuld af fred. Jeg er en sjæl fuld af fred. Jeg hviler i tanken om mig selv som sjælen fuld af fred og kærlighed. Og her er jeg tryg og sikker. Denne kærlighed og fred er helt min egen lige nu. Jeg vil altid være en sjæl fuld af kærlighed og fred inderst inde. Det er kun kontakten til denne fred og kærlighed, som kan forandre sig. Og som en sjæl på tankens vinger af lys, begynder jeg nu min rejse opad. Min rejse mod den højeste sjæl. Jeg rejser med tanken opad til Gud. Gud som lys. Gud som energi.
Jeg forestiller mig, at i tanken rejser jeg væk fra dette værelse. Det er som om jeg kan se værelset udefra, som en tilskuer. Jeg rejser videre i tanken, væk fra denne verden, hinsides universet, opad, utad, til en region af gyldent lys. En verden af fred og stilhed. Sjæleverden. En verden af lys og kun lys. Som en sjæl af lys, omgivet af bølger af fred, møder jeg den højeste sjæl, som kilden af lys. Jeg kommer nærmere og nærmere kilden af lys. Og vi er nu to lys, to sjæler, der mødes i kærlighed, i forening, i genkendelse. Og den højeste sjæls egne lysstråler af fred, af kraft, af kærlighed, når mig og trænger helt ind i mit væsen. Disse stråler fylder mig fuldstændigt og er med til at hele mit væsen. Det eneste jeg behøver at gøre nu er at være mig selv og være åben for den reneste energi der findes, og være åben med troen på at Gud kender mig og ved hvad jeg behøver. Som et lys, en skinnende stjerne, bevæger jeg mig nu helt tæt på den højestes lys og kvaliteter. Jeg bliver ren, fuld af kraft og energi. Som en sjæl trækker jeg lys fra Gud og spreder dette lys til andre. Jeg fylder mig selv helt med denne kraft, før jeg vender tilbage til min rolle, mine opgaver, til min krop. Så langsomt vender jeg tilbage. Tilbage fredfyldt og stærk. Og jeg tager fornemmelsen, følelsen og forholdet til Gud med mig i min hverdag. Og når jeg snart igen begynder at tænke, tale og handle i verden, holder jeg fast i denne behagelige fornemmelse af at være en guddommelig sjæl, fuld af fred. Om Shanti.